Jeg har aldrig været på de her meget lange kurser og forløb. Jeg har taget noget sådan 2 dage her og 3 dage her, og så har jeg, ja, i dag der render jeg altså rent faktisk rundt og underviser i det, så det er sådan lidt, nogle gange kan man sige, jamen, hvordan i alverden kan det lade sig gøre? Det tror jeg simpelthen kan lade sig gøre, fordi jeg har været, om man så må sige, leder hele mit, mere eller mindre mit voksne liv, så jeg kommer jo bare og fortæller noget om de erfaringer, jeg har med det, og så har der været lidt her og lidt der, når der er kommet nogle gode kurser, som er blevet tilbudt både her og andre steder, hvor jeg så har deltaget. Men det er ikke sådan et 9-måneders kursus et eller andet sted, hvor jeg har fået orlov. Det kan jo ikke lade sig gøre. Altså i hvert fald for mit vedkommende. Så hvordan tror du, man bliver til en god leder? Jamen jeg tror det der med, at i hvert fald, jeg kan jo kun tale for mig selv, men jeg tror det der med at være lyttende, høre på, hvad der er, der sker, er vigtigt. Jeg tror også, at det der med, at man er i stand til at være åben, altså det vi talte om før, det der anarkistiske, der indimellem godt kan komme ind, jamen gør brug af det. Gør brug af, at alting ikke behøver noget. Nu arbejder jeg jo ikke et sted, hvor det er fysik og kemi, hvor der er nogle bestemte regler. Men vær åben over for, at vejen behøver måske ikke bare gå herfra og dertil sådan her. Den kan måske gå den vej rundt, og så bliver det endnu bedre, når du så kommer frem, fordi så har man haft nogle oplevelser på den vej. Det tror jeg måske er noget af det, som jeg, eller det ved jeg, det sætter jeg stor pris på. Og så vil jeg gerne have, at holdene fungerer godt sammen. Og så gør det ikke noget indimellem, at du sætter nogen sammen, som umiddelbart, hvor folk vil sige, hvordan er det lige det her, det hænger sammen. Men der tror jeg faktisk på, at folk er rigtig gode til at sådan komme med forskellige indspark, og på den måde kan skabe et godt hold. Jeg har det sådan, jeg vil hellere have nogen, der er holdspillere, end det alle sammen er sådan nogen, der spiller individuelt. Fordi det synes jeg, det har man set så mange gange, hvor du sætter nogen sammen, der er ekstremt gode individuelt. Og der går det helt galt, når de skal lave noget sammen. Så det er en af dine styrker at kunne se tingene lidt anderledes, sætte nogle skæve konstellationer sammen? Indimellem, ja. Og så hele tiden husk på, altså det kommer jo, altså det har jo så været mit liv, at tingene skal også kunne fungere, der skal også være et udkomme, fordi er der ikke det også et økonomisk, jamen så stopper det på et tidspunkt. Og er det der, du bliver betegnet som chefen, der har is i maven? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald stået med mange projekter, hvor det kræver, at det skal være dybfrost, det du har hernede. Det kan du fortælle om nogle af dem? Jamen altså, vi har da haft, hvis jeg går tilbage i min grøngårdstid, så har jeg da stået med det første projekt, vi lavede over i Ridehuset. Det er et kæmpe projekt. Og jeg kan huske, at jeg stod og skulle holde tale, og den første dag, vi samledes alle sammen, ikke? Jeg tror, vi havde, 200 medarbejdere. Og der tænker jeg på, her havde vi lånt Dronningens Ridehus. Og vi havde fået en aftale med Garderhusarerne, og der var skuespillere, der var alt muligt, der var godt folk overalt, musikere og alt muligt, så tænkte jeg på, kors i hytten, mand. Det er dig, der skal sørge for, at de får løn, og skal betale alle regningerne. Og det var bare lige de der nanosekunder, inden man skulle stille sig op, og så tale til alle de der mennesker, ikke? Fordi det var jo virkelig, altså, det her, det var briste eller bære. Det bare heldigvis. Og sådan er der nogle ting. Nu har jeg da så været igennem meget efterhånden, men der er der nogle ting, hvor man indimellem siger, wow, da jeg startede som formand på TV2, det er så bare, men det er jo den samme fornemmelse, at man kommer ind i noget, hvor man lige pludselig bliver overrasket over, har fået 1 at vide, og så 2. Hold kæft, kassen er tom, stort set. Hvordan er det selv i så stor en institution? Hvordan er det lige, at vi skal sørge for at betale lønninger? Hvordan er det lige, at vi skal, og hvordan er det lige, at vi skal gøre alt det her, ikke? Så må du have is i maven og så sige, der er kun én vej. Det er fremad. Og så tro på det. Er det ikke også omvendt det, der gør dig til den rigtige direktør? Altså man kan sige, du havde allerede prøvet det, da du hyrede en masse bane til en stor lade. jo. Altså, men, og det er måske også der, at den erfaring er jo ikke sådan helt at kimse af med at have prøvet noget. Og det vil jeg også sige i USA, da jeg læste det. Jeg kan huske, jeg havde en lærer, som sagde, jeg er sådan set ligeglad, hvordan det ser ud, bare det kan være en 42-tommers container. Og det et eller andet sted havde manden jo ret. Ikke? Hvad er det, du skal lave? Hvad skal det bruges til? Og det var rigtigt, når han siger sådan noget, og man sad der med alle sine kreative idéer, man kunne gøre sådan noget sådan. Jeg er fint nok med dig. Kan det være der? Ikke? Og sådan er det jo med mange andre projekter. Jamen, det er fint med alle de her ting, men holder det, når prøven skal stå?